Allerførst vil jeg gerne have lov at sige dig tusind tak, fordi du har klikket på denne min lille præsentationsvideo. Mit navn er Frank Bantin. Jeg er 47 år og kandidat for Socialdemokratiet ved kommunevalget den 7. november i København. Den røde tråd i mit politiske arbejde har altid været de klassiske budskaber, som f.eks. solidaritet, mangfoldighed og fællesskab. Det betyder, at jeg sætter velfærd, social ansvarlighed, tryghed, sundhed og miljø højt på min politiske dagsorden. Du kan på min blog læse mere om mine kommunale mærkesager, og jeg håber, at du efter at du har læst det, enten vil tage kontakt til mig ved at skrive f.eks. en mail, eller endnu bedre, hvis du har fået svaret mod på at sætte dit kryds ud fra mit navn på stemmesedlen den 17. november. Jeg står som nummer 30 på den socialdemokratiske liste, så derfor gerne kryds ud for Frank Bantin. Tusind tak, og have en fortsat god dag. Tak for opmærksomheden.